I dag der skal det handle om et dyr, som vi alle sammen skylder en stor tak. Det skal nemlig handle om dolkhalen. Dolkhalerne de ligner måske mest en krabbe, men de er noget helt for sig. Og deres tætteste slægtninge det er edderkopper og skorpioner. Dolkhalerne de opstod for over 440 millioner år siden, så de levede faktisk før dinosaurerne gjorde, og før der overhovedet var nogle dyr, der levede på land. Og dolkhalerne de har vitterligt ikke ændret deres udseende siden dengang. Dolkhalerne er virkelig ikke et dyr, man hører særlig meget om, men faktisk så har du noget med dem at gøre hver eneste gang, du bliver vaccineret. Dolkhalerne de har blåt blod, og det her blod det er helt specielt. For i det her blå blod, der findes der nogle helt specielle celler, som kan indkapsle farlige bakterier. Og det udnytter man, inden man vaccinerer, for at sørge for, at beholdningen af vaccine er helt ren. Der tilføres en lille bitte smule af dolkhanens blod til en prøve af vaccinen. Og hvis der er bakterier i vaccinen, så vil dolkhanens blå blod klumpe rundt sammen om bakterierne. På den måde har dolkhalen været en enorm hjælp til at teste renheden af vacciner siden 1950'erne. Og vi kan f.eks. takke dolkhalen for, at covid-19-vaccinen er holdt ren. Jeg håber, I blev klogere på, hvor vigtig dolkhalen er for vi menneskers sundhed. Vi ses!